Denne gang går turen til Østrig. Vi skal lige ned og holde os en uges ferie og ud og vandre i nogle bjerge, og samtidig har jeg da fået snedt en enkelt dags jagt ind på murmeldyr, hvor vi skal op i bjergene, hvis vejret tillader, og se om vi kan skyde et par murmeldyr. Så som vejret er lige pt, så er det rigtig godt, og vi er på vej til Østrig der, og ja, dagen efter skal vi ikke noget, men dagen efter igen, der er det afgang op i bjergene på murmeljagt. 28. september her, og vi er kørt op til Großglockner for at se, om vi kunne finde nogle murmeldyr og se, om de var aktive. Og det skal jeg love for, at de var der. Der var masser af murmeldyr ude, og ja, heroppe er de faktisk alle tamme, så vi kom ret tæt på dem, og fascinerende lille dyr der. Så det var egentlig meget fedt lige at se, der var gang i dem stadigvæk, selvom det var sidst på sæsonen. Here we got them within bow range. Tomorrow I'll shoot your cousin. Ja, de var lidt over det hele deroppe, og der var super gang i dem. De piskede rundt på bjergsiden der, og ja, det giver lidt optimisme til dagen efter, hvor det er for alvor, vi skal ud og se, om vi kan få skudt et par stykker. Så fed dag på Großglockner der, og ja, godt gang i den. Det er lige før, man kunne skyde alle tre på en gang der. Vi håber lidt på, at vi kunne finde nogle alpestenbukke deroppe, og ja, det tog faktisk en del tid, inden vi fandt nogen, men vi fandt de to her først, og den ene ser faktisk ret fed ud. Det så ud til at være en okay anden, men de var på 500 meter der, så det var lidt svært at få en rigtig god film af, men fantastisk fascinerende dyr det der. Alpesteinbuk, yes sir. Looks like a pretty good one. Ja, vi havde en fed dag deroppe. Det var super godt. Så nu er forventningerne høje, og så er lige hjem og så en nat søvn, så er det afsted på murmeljagt. Det bliver altså spændende. Rigtig spændende. Hvad skal vi i dag? Vi skal da på jagt. Nå, hvad skal vi ud og skyde? Murmeldyr. Murmeldyr, ja. Skal vi lige en time afsted her. Se om vi kan finde nogle murmeldyr. Det bliver spændende. Da vi kørte fra Sellamsi om morgenen, der var det ret tåget og lidt overskyet og indtaget lidt trist vejr, så vi håber, at det klart op, og lidt sjovt, så kørte vi igennem en eller anden lang tunnel, og da vi kom ud på den anden side, så var det skyfrit og lækkert. Ja, på den anden side af tunnelen, der var der fuldstændig overskyet, og så kom vi herom. Så er det bare lækkert. '29th of September, we're here in Austria. We're going on a marmot hunt, and let's see how that goes. Seems like the weather's pretty nice, and hope for the best. Yesterday we went up to Großglockner, and we saw plenty of marmot out, so we hope that we're gonna get a couple of marmot shot today. Some good experience in the Austrian Alps. Let's see how it goes. Vi mødtes med Mr. Edward. Han var en gammel gut på 80 år. Hyggelig fætter. Snakker rigtig godt tysk, og det er jeg lidt svært ved, men vi prøvde da til med det. Aber Rollrad, sonst geht doch nix. Ja. Kleine Gänge. Haben wir hoch 2000 Meter. 2000 meter? Ja. Okay. Så skal vi op i 2000 meter. Det bliver op af det her. Fedt. Hochsitz. Hochsitz, ja. Für Hirsch. Das Hirschgebiet hier gut. Okay.
2.000 meters højde, siger de. Og det går eddermame op her. Det er totalt fedt, det her. Så kom vi op i Murmelland. Vi kørte et rigtig godt stykke op i bjergene, der en halv time, tror jeg, med de her små veje, det gik bare opad. Og så kom vi op i Murmelland til sidst, og det er simpelthen så flot og fascinerende det her. Men vi kommer godt op, ja, og på et tidspunkt der kommer vi op og får fundet os. Vi ser jo nogle murmeldyr fra bilen her og får stoppet, og så er det med at komme ud og få lagt an til et skud der, og vi har den på 108 meter. Så er det bare få noget gjort, inden den render tilbage i graven. Okay. Okay. Murmeltot. Så fik vi sgu skudt en murmeldyr. 108 meter. Ja, det var kraftedeme fedt. Det er godt, der skyts. Godt, der skyts, ja. Den her gang. Du skal bare vende om, så den filmer mig i stedet for dig. Så står vi sgu her i Østrig. Så har vi lige skudt os en murmeldyr herovre. Den ligger lige derovre. 108 meter. Det var fandme fedt. 222. Den går altså godt at arbejde, kone. Det spiller. Ja, det bliver ikke godt, gell? Ja, godt. 150 meter flæk. Østrigske traditioner. Hvor er det fedt, det er. Ja, der var foran bagvarer, ja. Så har vi den der. Så er der må have. Ikke stå der bagvarer. Ja. Det er også sagt, gell? Ja. Så er der må have. Ja. Ja, der var sådan en shoot. Søger må have. Ikke stå der bag. Ja. Og der er også sagt, gell? Hvad så sker der? Hvad lige Så er den her. Og Søgers været vores halves. Det var alt det her. Wow. Det er bære. Det var alt det her bære, chef. Sådan. Der rød, der er rød, der er schöner. Ja, ja. Alle schöner Schuss, sagt mir rein, gell? Ja. Oh, Weibershall. Weibershall. Super Schuss. Super Jagd. Einer für dich. Dankeschön. Ein für Murmel. Ja. Ein alter Bär. Ja. Ein alter Knabe. Grizzly. Das hat 10 Jahre ist der. Ja, ein Grizzly. Ich sag, jetzt schießt man ein Grizzly. Schöner Murmel. Schöne, ja. Schöner Murmel, ja. Ja, jetzt war ich ein Foto gemacht. Das heißt so, schau. Da hinten. Ein Bein. So. So. Raus. Så lykkes det, skatter. Så. Ja. Tag nogle billeder med din telefon. Super. Nicht mehr. Der ist schon von Einschläfen. En unge, der skatter. Sein Pech war das. So.
Essen? Ja, sehr gut. Sehr gut. Delikatesse. Ah, okay. Ja, da musst du zum Reparator sagen, du hol. Kommer vi godt langt op i bjergene her. Han siger, at det rømler med murmeldyr her. Så nu parkerer vi her. Og så sætter vi os til at vente på dem. Her er åbenbart godt med at gemme sig i det her område også. Det var meget fedt lige at se nogle af dem. Fed natur det her. Vores makker, han er 80 år gammel. Han er virkelig en hyggefætter. Det er super godt. Super hyggelig jagt det her. Så går vi op og gemmer os bag ved nogle sten her. Så må vi sidde og vente. Han siger, at de kommer ud her midt formiddag. Sidst formiddag. Hen på eftermiddagen, så vi sidder og kigger ud over det her og hygger os. Nyder det fantastiske efterårsvejr her. Det er super. Der kommer hun en personlig geværbærer. Og hun sød hende der. Så kan vi sidde her og gemme os. De er over i alt det derovre. Hvad sagde du? Du må lige der huk. Dann brauchst du eine Silbergrauen, du brauchst 3 Stück. Ja. Noch eine Silbergrauen noch dazu. Dann hast du eine ganze Kompanie. Ja. Aber du schießt gut. Ja, das ist okay. Du kannst schießen. Die Flinte ist gut, ja. Den hast du erst nicht gesehen, gell? Der war so dunkel, gell? Ja. Schöne Farbe. Så har vi sgu skudt murmeldyr nummer 2 her. Den har en anden farve, ser det ud til. Mere mørk i det. Så nu må vi over se, hvad det er for noget. Jeg skal så lige igennem alt det der. Jeg har skudt derovre. Lige på 96 meter. Kanonskud. Den klapper også i skrald. Ligesom den første. Perfekt skud der. Den stod med front til, og så rendte den lige op på siden og stillede sig. Og så lagde han sig i skraldet. Han kom ud herfra, du. Og han nåede ikke længere end her til, du. Der har vi den. Hier am Loch, gell? Ja. Das ist schlau. Schlau die. Look at this one. So different from the other one. This one is more black silver color than red. It's awesome. Look at this place. Marmot number 2. What a great time. We're gonna sit behind a rock and wait for a few hours, he said, until it's warmed up. But 5 minutes later he came out. That was nice. Det er sjov jagt det her.
Så skal der. Så fik vi nummer 2. Den er helt sort. Ja, sødt om morgen selv. Den er cool, den her. Hvad sønder det skal. Mein Lieber. Ja, herlig. Så havde vi en chance til nogle murmeldyr hernede, længere nede. På 160 meter. Dem skulle jeg sgu forbi på. Den gik ikke. Men så kom vi herop. Og så er der en deroppe. 74 meter. Den fik vi held af. Så nu skal vi op og se, hvad det er for noget. Det er lidt svært at komme til at filme. De er godt nok vokset, de murmeldyr. Hvis de ser os, så er de bare væk. Der er ikke meget chance for at få kameraet på, desværre. Men det er fedt, det her. Mega fedt. Hej, så godt. Der er nogen, der ligger og nyder. Der er også nogle andre, der arbejder for det. Det er fascinerende hernede. Ja. Schön her. Ja, ja. Så må vi se, hvad det er for en, jeg har fået skudt den her gang. Ja, det må vi. Den er lige her, der. Så var det en kleine, der var ikke. Det var en lille en. Det var schön, oder? Das ist klar. Så sad vi lige og ventede lidt her, og så kom der sgu en murmeldyr ud af et andet hul. Så blev gammelfar helt vild. Den skulle jeg få skudt. Så nu skal jeg selv gå over og hente den, så vi må se, hvad det er for noget. Om det er en lille en igen. Den anden, jeg fik skudt, var sgu godt nok lille. Så det må vi se, når vi kommer derover. Men ja, nu har vi også gjort det rimelig godt skudt. 4 murmeldyr i dag. Det er fedt, det her. Så får vi sgu se, om det er en lille pisse også. Jeg tænker, at det er. Hvor fanden i hele verden? Skød den skulle lige her. Nej, den er jo fuldstændig splittet, den her. Så sidder vi sgu her med murmel nummer. Det er sådan set nummer 5. Jeg har skudt 2 små, og så 3 gode. Den her 140 meter. Skudt lige i hovedet, den totalt smart. Så har vi lige kommet til deres jagthytte her, der. Se, det er fandme hygge. Ah, godt, ja. Nej, det synes jeg godt, ja. Det er mega hyggeligt, det her, mand. Dat kan man, het stemmer zelf særlig, vel? Men normaal van een foto's for de mumle. Ja. Jeg hygger vi sgu. Han er lidt svært at forstå, men jeg tror, vi hygger. Skal
Kan du bare håbe, hvad jeg foto for dig? Ikke fra Så Arnland. har vi skudt nogle murmeldyr her i Østrig. Det blev til, ja, vi er 4 med hjem, men vi skød sgu en mere, og den var totalt eksploderet. Men ja, så var den heller ikke særlig stor, som jeg nok kan se, den ene var også lige en 1-årig. Men det har været en fed dag. Vi har fået lige en kold øl her, så er det nyttigt i solen, og nu det var slut på en god dag på murmeldyr. Det er værd at prøve, gutter. 1000 meter. Du skal arbejde. Aldrig springe i jer. Det er sikkert, at jeg går aldrig. Ja, Ja. hele stunden arbejde. Jan Huxis, der står derovre i 2000 meters højde. De siger, at det var noget stykke arbejde for at flytte der. Det fandme gerne bruge. Men det er åbenbart ret godt til gemme sig deroppe. Det ser det eddermame også ud til. Den bro, den vi slæbte det hele over for at komme over sådan en hopsis der. Det er fandme fedt der. Det var så slutningen på en fantastisk dag i de østrigske alper her efter murmeldyr. Det var virkelig en oplevelse at komme op og se de fedeste bjerge og det fedeste terræn og hyggelig fatter Mr. Edward. Meget svært at forstå, men jeg synes vi havde en kanon hyggelig dag, og jeg fik skudt nogle murmeldyr og kanonoplevelse.